vi starte. Jeg er rigtig glad for dem, jeg kunne lave nogle videoer nu, når det er min tur. Det er jeg rigtig glad for. Så jeg er rigtig glad for de subs, jeg har eller får. Og husk at give et kæmpe like, hvis I kan lide. Der kommer noget gaming op. Den her. PlayStation. Gå ind og kigge. Jeg bliver rigtig glad for, hvis I gav et abonner. Husk at abonnere, ikke? Så jeg bliver rigtig glad. Hvis I ikke kan lide den, så skriv ned i kommentarerne.